I dag skal vi lave et forsøg om fedtindhold i Becel-margarine. I forsøget skiller vi en emulsion, der består af fedt og vand. Margarine, det er en vand i fedtemulsion. Det vil sige, at der er mest fedt og let vand emulgeret i en blanding. En emulsion, det er en blanding af to væsker, hvor den ene er fordelt som mikroskopiske små dråber i den anden væske. Som f.eks. med olie og vand. Hvis man tager olie herfra og hælder op i vandet her, så bliver det bare sådan nogle små bobler. Når margarinefabrikken skal lave flydende margarine, som f.eks. Becel, så blander de smeltet fedtstof med en opvarmet vandfase, hvorefter blandingen den bliver nedkølet til større. Og for at blandingen den ikke skal skille i lag af vand og fedt, så tilsættes en emulgator. Mange emulgatorer de har en hydrofob ende, det vil sige, at den afskyr vand, og en hydrofil ende, det vil sige, at den elsker vand. Emulgatoren den danner en tynd hinde omkring hver enkelt dråbe af den væske, der er mindst af. For eksempel så dannes hinden om olien i vandet. Det her, det gule, det er olien. Det vand, eller det blå, det er vandet. Og de der små haletusser, det er emulgatoren. Og den blå lille ting, det er den hydrofile ende af emulgatoren. Det vil sige, at det, som jeg sagde, det er den, der er vandelskende. Og den røde, det er den, der afskyr vand. Så den røde den er ind mod olie, og den blå er ud mod vandet. Og derfor så holder det sammen på olie og vand. Og så er massen emulgeret, siger man. Til dette forsøg skal vi bruge et reagensglas, et bærglas, og skal du huske at skabe Rasmus, så skal vi bruge en bundsebrænder og en træfod, så skal vi bruge et stålnet, så skal vi bruge et termometer og en lineal af Becel, så skal vi også bruge glaspipetter, og nej, det skal vi vist ikke, Rasmus. Jeg starter med at hælde Becel op i et reagensglas. Den skal være 3/4 fuld. Det er den nu. Vi skal altså have noget fuld i den her bås som andre. Derfor sætter vi gas til og sætter ild til. Og sætter den under vandet, hvor Becellen kommer op i. Det er vigtigt, at vandet ikke koger. Hvis det gør det, så går det hele ikke kaput. Så derfor holder vi øje med, at det forbliver omkring 90 grader. Så skal vi bare lade reagensglasset stå i bægerglasset, indtil lagen er skilt. Nu. Som I kan se, så er lagen skilt. Yes! Vi klarede det! Vores forsøg lykkedes. Længe leve kemien. Nu skal I bare gøre det lige så godt som mig. Så skal vi måle længden af hele væskesøjlen, altså samlet. Den er 13, og det noterer vi. Og så er kun det gule, som er oliesøjlen. Den er 9, og det noterer vi også. 13 og 9. Når man har målt længden af væskesøjlerne i reagensglasset, så skal man læse på Becel-dunkens varedeklaration og finde ud af, hvad fedtindholdet i procent er. På Becel-dunken står der, at der er 70% fedt i. Vi kan nu beregne fedtindholdet ved hjælp af vores målte tal. Så er det i gang. Held og lykke med forsøget, og god arbejdslyst.